21-årige Markus Kondrup Nielsen er ikke i tvivl. Spilbonusser, som udbydere bruger til at lokke nye og gamle kunder i butikken med, bør forbydes. Fra 1. januar 2019 må spiludbydere ikke længere lokke med sports- eller casinobonusser på over 1.000 kroner. Det har regeringen, Dansk Folkeparti, Socialdemokratiet, Radikale Venstre og Socialistisk Folkeparti forhandlet sig frem til. Men den aftale bør kun være et skridt på vejen, mener Markus Kondrup Nielsen, der selv er tidligere ludoman. Det får fjernet de store bonusser, som vi blandt andet ser nu, hvor der er VM i fodbold. I det mindste gør det, at man ikke længere kan lokke med kæmpe bonusser. Men jeg synes, at det burde fjernes helt, siger han. Tipset med morfar Markus fik de første erfaringer med pengespil, da han som 12-13-årig gættede med, når hans mor farvede tid på fodbold. Men da han blev 18 år, fik han mulighed for selv at styre sit spil. Jeg fandt ud af, at jeg kunne oprette mig flere steder online, og her fik man gerne en god startbonus, siger Markus Kondrup Nielsen, der har modtaget bonusser på op til 2.500 kroner. I dag har han spilkonti hos 15 forskellige spiludbydere. Hver gang jeg tabte, hoppede jeg videre til et nyt sted, hvor jeg kunne få en bonus, siger han. Har tabt 40-50.000 kroner, da Markus Kondrup Nielsen var 19 år, var der ikke længere meget andet end odds tilbage i tilværelsen. Det sidste jeg gjorde, inden jeg gik i seng, var at tjekke hvilke kampe, der var i morgen, siger han. Når han i dag skal gøre regnestykket op, har han tabt mellem 40.000 og 50.000 kroner, vurderer han. I dag spiller han ikke længere, takket være familien. De kunne mærke, at noget ikke var, som det skulle. Efterfølgende søgte jeg hjælp hos Center for Ludomani, og det er det bedste, jeg nogensinde har gjort, siger Markus Kondrup Nielsen. Skatteminister, vi kan ikke fjerne bonusser helt, når regeringen og resten af aftalepartierne har besluttet ikke at fjerne bonusserne helt. Så er det for at tage hensyn til de danskere, der godt kan finde ud af at spille, uden at det bliver et problem. Siger skatteminister Karsten Lauritsen, V. Danskerne skal have lov til at spille, men omvendt har vi selvfølgelig forpligtelse til at beskytte dem, der har problemer. I 2012 gav en liberalisering af spillelovgivningen en række udenlandske spiloperatører licens til det danske marked mod, at de betalte en procentdel tilbage til den danske stat og udviste ansvarlighed i forhold til de udbudte spil. Og ifølge Socialdemokratiet vil en afskaffelse af bonusser betyde, at spiludbyderne vil forlade Danmark og sende markedet tilbage til før 2012, så vi skal sørge for, at der er et rum for udbyderne at operere på, men at der er nogle klare krav, så vi sikrer, at vi får færre ludomaner i Danmark, siger skatteordfører Jesper Petersen, S.